Det er længe siden, vi har været og se, hvad I havde at skrive til mig, sådan en lille mig. Til jer, der ikke rigtig ved, hvad det handler om, så er det noget, der her Reddit, og noget, der her Discord, hvor man kan gå ind og sende memes om mig. For det meste, så har det været nogen, hvor man måske har været lidt mindre glad for dem. Hvad skete der, Marlo? Og andre gange, så har det været nogen, der er rigtig søge. Men vi håber på, at det mest er de søge, der er i dag. Når B.I. venter i mørket på, at Cap kommer hjem, så han kan give Cap fingeren ups! Det er imod min vilje, B.I. det der. Og B.I. siger, sgu da ikke så nøjere nu, man. Han har slet ikke så hvide tænder der. De er mere gullige. Hvis han overhovedet har en pløk i munden mere, det er mere kraftigt mega, man har. Han drikker så meget lort, B.I. Han tyller saftvand i. Det der, hvor han er indlagt. Saftvand, saftvand, saftvand. Han er fucking afsindelig af saftvand. Fordi det ikke må få kaffe mere, så det eneste, han kan få, der bare leve lidt, lidt sukker i, det er saftvand. Hver gang jeg snakker med ham, så står han og fandme at få saftvand. Kæmper du, du skal få smag den her saftvand, jeg har her. Så hold nu kæft, B.I. Jeg skal ikke smage din saftvand, mand. B.I., hvis du ser den her video, det gør du nok ikke, for det er nok ikke internet. Der, hvor du er lige nu, kraftedeme ikke smag din lortsaft. Det er faktisk meget god saftvand. Saftvand, det er kraftedeme for evnsvage. Når mor siger, vi tager på Mac'en, så er man glad, så er man rigtig glad. Så siger man, nu bliver man meget glad, man gør. Hver gang spørger Kasper, åbner munden. Ej, det er sjovt. Så er der et billede af Mikkel. Hold kæft, det er sjovt, mand. Så er du italiener. Nævn alle pizzaer. Okay, det er fint nok. Der er salatpizza. Der er pepperoni-pizza. Meatlover. Margarita, muslingepizza, kartoffelpizza, banaspizza, åben indbagt, kebabpizza, vegetariana. Ja, og jeg kunne nævne mange andre. Jeg er fucking italiener. Det har vi selv set på min den video, hvor vi tog vores DNA-test. 1,1% græker og syditaliener. Nej! Jeg har nævnt så mange pizzaer. Jeg har skuffet, at jeg er pizzeriamand. Når Cap glemmer at slukke for telefonen, og B.I. begynder at filme Cap for fingre i numse. Altså, så skulle B.I. stå og filme mit røvhul her, eller hvad? Hvad fanden det for noget lort at stå og fyre af? Prøv da at komme med nogle bæger, mand! Jeg skal have det sjovt, det er sgu da meningen, vi skal grine! Det er sgu da meningen, at den her video skal være sjov! Sgu da ikke, at den skal være mærkelig! Så er der fingre, og der er kraftedeme altid det finger i nums, mand! Når B.I. kigger, har givet Cap finger i nums, og det var med hele armen. Så er det mit røvhul, B.I. står og kigger ind i. Hvad fanden i helvede, kan ikke komme på noget bedre? En røvhul, røvhul, røvhul. Der er nogen, der her, der er røvhul, så er det kraftedeme jer, mand. Kats røvhul er uspil, kats røvhul lille, kats røvhul. Blev filmet i røv, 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 røv. Ha, fingre i røven, jeg er sut. Hold kæft, mand. Hold kæft, mand, nogle idioter. Hold kæft, mand. Er I ikke at leve med jer selv? Hvilken sang er din favorit? Hvor mange fingre giver du den på en skala fra 1 til 8 i nums? Dansevisen, 8 fingre i nummi. Shape of You, 9 fingre i pithot. Hold nu kæft, mand! I pithot! Numsen, det er lavt til, at der kan komme noget uge. Det er mindre, der kan komme en arm uge der. Det, jeg vil ikke, hvad jeg snakker om. Det skal vi ikke ind på det her. Kasper, der er klar til fingeren. Hold nu kæft, mand! Hold kæft, det så egentlig godt ud der. Når B.I. spørger, om du kommer over. Kapdreng, Louise. Det passer overhovedet ikke. Louise, hun er ikke så mørk i huden. Hun er mere mulat. Mulat lille er hun nok mere, vil jeg sige. Ej, seriøst, jeg kan ikke de her Reddit her. Det er til kraftigt ved til at lukke op og ski i, mand. Det her, det er noget lort. Prøv lige at komme ind på Reddit, og så lægge nogle ordentlige mams. Fordi det her, det er da kraftedeme lort, mand. Det kan jeg da love jer for. Når man får nervøs sammenbrud over noget chokolade. Den her, den video, den skal man ikke lave sjov med. Det her er det faktisk rigtig dårligt, det her, jeg har. Og lad være med at lave sjov med min sammenbrud. Prøv at tænk på, hvis jeg sagde ude på vejen, og jeg sagde, jeg grejer, grejer, grejer. Men I så kom hen og lige skrev, jeg laver lidt mimme om, og det laver lidt mimme om, da du ser det, jeg grejer, har nervøs sammenbrud. Jeg går lige ned og laver en mimme om dig. Jeg har det ikke sjovt, mand. Skal jeg gøre det ved dig, eller hvad? Det er kraftedeme ikke sjovt, mand. Og jeg mener det kraftedeme til dig, mimmaver. Jeg mener det kraftedeme, det her sag her, det skal kraftedeme på TV'en, skal, fordi det er kraftedeme ikke i orden, det her. Det er det kraftedeme ikke, mand. Kappa blev uvenner med B.I., så nu hænger han nu med Bedjan. Sgu da ikke Bedjan, det der, det skulle da Bjørn, mand. Det skulle da Jørgen, spørg Jørgen, Bjørn. Han er sgu da ikke Bedjan. Det skulle da ikke Bedjan, det der. Bjørn, Jørgen Bjørnen. Jørgen, okay. Sidst vi så Minicap var i foråret 2021, har Storcap dræbt ham. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad jeg, om jeg skulle invitere ham over, og vi lige snakker sammen og sådan noget, hvordan det har gået værd for sejre. Og vi måske tjekker YouTube ud, hvad der er sket siden der og sådan noget, for han var jo ikke synderligt imponeret over det sidste gang. Det kan være, at der er mig, der henter sig igennem tiden, og han har været inaktiv i et års tid, fordi man har haft et nervøst sammenbrud igen. Tiden den går hurtigt, og I skal huske på, at I kun er unge i kort tid. Så når I en dag vokser op og kigger tilbage på det, og ser, at hele jeres ungdom har gået væk med at lave lorteunderholdning og sådan noget, det er nok der, I ser tilbage på det og tænker, jeg kunne ikke huske, hvad jeg skulle frem til. Når man ikke bliver taget i at stjæle småkær fra dåsen, eller bare høre hjemme på en anden stald.
Det er faktisk meget sjovt, at du nævner det, fordi at derhjemme, vi går op på anstalten, der har vi faktisk ikke småkager. Eller jo, der er småkager, men de er låst inde, fordi vi ikke må få for meget sukker. Plus, at de ligger ikke i en dåse, fordi dåse er lavet af metal. De ligger i sådan noget plastikbøt. Det er sgu meget sjovt med dem. Så hvorfor vi har dåser på hjemmet? Det er jo fjolrøv, det er du kraftedeme, mand. Mit nye banner. Rot, der grejer, Jan, der grejer. Et eller andet... en autist eller et eller andet, det der. Og så futrøven og mig med to pløkker i munden. Vælg en dør. Et. Gratis måneder. To for Louise tilbage. Jeg har aldrig haft hende, så det er lidt svært at få hende tilbage. Tre fingre i numse B-øj. Ah, okay, den er svær, eller hvad? Uha da. Der har jeg da valgt. Jeg har da i hvert fald ikke valgt etteren. Jeg har da valgt toeren. omvendt. Jeg har valgt etteren. Hvad fuck? Så står der som, at jeg går ind ad dør 3. Jeg tror sgu da, jeg havde mulighed her. Det skulle da ikke, I siger, at jeg får fingre. Jeg vil gå ind og få fingre i røven af Jens Peter Andrea. Hvorfor fanden skal I være sådan efter mig med fingre i røvhul? Fordi det bare skal I da bare gå gang. Fordi det skal I bare få gang, så tror jeg, siger, jeg vil gøre det igen. Jeg gør det sgu da ikke igen, mand. Ej, det er sjovt, meme. Ej, det er sjovt, meme. Hold nu jeres kæft, mand. Ej, lad os drille kæft. Lad os drille kæft med fingre i røvhul. Ja, det er sjovt, mand. Lad os drille kæft med at få Louise tilbage. Hold nu kæft, man aldrig har den. Lad os drille kæft med gratis måneder, fordi han aldrig nogensinde blev sponsoreret. Det er fucking lortfirma, mand. Åh, kæft, mand. Jeg ser, jeg drikker for Rema, fordi at jeg kraftedeme er så meget på røv, mand, at det halve kunne være nok. Så se dig nu, så er det sammen, mand. Jeg kan lige, og jeg kan ikke, mand. TikTok, det ved jeg ikke, hvor mange af jer, der kender. Jeg kan ikke huske, hvad fuck jeg tjekkede sidste gang, mand. Jeg får psykose hver anden dag, mand. Jeg kan sgu da ikke huske en ski. Hold kæft, der er meget herinde, mand. Det skulle da bare starte for en anden dag. Som man siger, for en anden dag. Hold kæft, 150.000, 310.000, mand. Og det er bare det ene træsko-memes. Det er... Der er mange, der har spurgt mig, hvor er Træsko hen? Jeg kan jeg informere jer om, at han er et andet sted. Han er et andet sted i dag, og... Altså, han er ikke død. Han er ikke død, fordi han er ikke kommet til himmeri. Der er nogen, der har Træsko nu. Han er et bedre sted. Som I kan se, der var bajer på bordet, og det gik ikke særlig godt i den periode. Jeg var synderlig stiv. Prøv at se, hvad fanden er det, jeg æger der. Jeg var så... pissefuld hver dag. Og det var også den periode, hvor jeg lavede så mange videoer, der gik viralt. Det var fordi, jeg var pissehamrende stiv. Hvis jeg begynder at lave gode videoer igen, så skal I bare vide, jeg er stiv. Når din mor ringer og siger, du skal lave lektier. Okay, det er ikke noget med fingre og røvhul. Ja, jeg ved ikke, hvad det er for helvede. Jeg kan sgu da ikke vide, hvad fanden det er. Jeg er bare i aktivering for helvede. Jeg kan sgu da ikke gøre for, at jeg ikke ved, hvad fanden det er, du snakker om. Nej, vi skal kraftedeme ikke. Det var overhovedet ikke det, jeg var noget med mor og lektier der. Det var, hvor jeg var på arbejde hos Tiv. Og der var en eller anden kælling, der ringte og skulle have et eller andet, ville have et eller andet, og med hurtigt, om jeg kunne købe et eller andet. Jeg synes ikke, det er sjovt at gøre grin, hvor jeg er så aggressiv der, og jeg var så pissestiv. Jeg var pissure der, så skal I sgu da ikke stå og gøre grin med det. Kan I ikke tage, hvor jeg er glad, hvor jeg hygger med B-øj, uden at det er noget med fingre i røvhul. Så er det lige start B-øj eller noget andet, jeg hygger mig med, så er det sådan, når du har det godt at få stukket en leverpostej op i røvhullet. I kan kun gøre grin med det, kun gøre grin med det, mand. Din ven er flyttet til København for at studere. Det skal du ikke være en del af. Det er jo kraftigt ikke det her, Rot. Det mener du ikke, det her. Jo, det mener jeg. Du lukker røven, Rot. Jeg var så skuffet på Rot der. Og det passer jo næst. Han er bare ikke flyttet over for at studere. Og jeg tør ikke at sige, hvad han er flyttet over for. For jeg har en teori. Jeg er 100 på, at Rot han er blevet escortpige. Så er det sagt. Jeg har bare sagt det her. Jeg ved ikke, hvad han tjener sine penge på, Rot. Sina kan rette rundt over i Københavnstrup og spille fint på den. Men jeg er sikker på, at han er blevet escortpige. Eller hvad fanden her det... Ja, når det er en dreng. Og ved du hvad, Rot? Du må skrive dig ned, for jeg ved, du ser mit video, selvom du skal være kostbar. Du er så fucking kostbar, du aldrig tager din telefon. Jeg ringer og ringer dag og nat hver eneste dag, og du tager noller, Rot! Og din ven siger, du ikke er en mand. Jeg er en rigtig mand, Jan. Du skal slet ikke kigge på mig på den måde der. For så kan jeg love dig for, at jeg river næsetip med dig, dit fucking svin. Jan, han var så få centimeter fra at miste næsetippen. Jeg har lagt Jan næsen armlås, ikke? Så han, jeg havde hans hoved her, så tog jeg bare fat i næsetippen. Prøv lige at forestille dig, min neglenæl tog bare fat, ikke? Jeg trykker til nu, Jan! Og han grej og skreg. Nej, Cap, du er så stærk, Cap. Lad nu være med at stikke mig, ikke? Kan du huske det, Jan? Hvor meget tror du, at du har blandet for? Åh, det var den video, hvor jeg, det skal I se, hold kæft, B-øj, den store idiot. Det er sjovt, det her. Og B-øj kraftig med en idiot, hvor han kunne få lov til at blande alt det slik, han selv kunne, og så vinde det. Men der var lige en lille hage ved det, og det var ikke hans dobbelthage. Den må du ikke tage, den der. Den må du ikke tage. De var ikke i posen. De var ikke i posen. Og B-øj har fået blandet, tømt hele slikbutikken. Det her, det er, hvad jeg har fået. Ja, han har så svært ved at vælge. Nu tager jeg din pose slik, og så skal du gætte, hvor meget du har blandet for. Og hvis du gætter forkert, så får du intet af det. Hvor meget tror du har blandet for? Nu kommer han med gættet. Det var faktisk en meget
egentlig et meget godt gæt, når man tænker på det. Fordi det var inden for en skala. Du må gætte 10 øre til og fra. 200 kroner. Og lad os prøve at se, hvor meget der egentlig er for. Det er spændende nu, det er. 8,5. Det var overhovedet ikke tæt på de 200. Så har du ikke vundet noget. Så vandt du ikke noget slik alligevel. Så alt det her, du lige har valgt, ja. Det er ikke dit mere. Du har lige tabt panden på jorden. Ja, altså, jeg så ikke B.I. i halvandet år efter det her. Fordi han blev indlagt efterfølgende, på grund af, at han gik ud og smærte en. Den kan jeg få en anden dag, men han slog en halv ihjel. Der er også Matas, der kan du få noget glidecreme. Til dig og... Nå, er du løbet tør? Til dig og Moller. Og egentlig prøvet at pille Moller i røvhullet. Jeg har engang prøvet at blive pillet i røvhullet, da jeg var her. Ja, det skal vi ikke se. Hvad helvede er det der, du kører i? Det er en bil. Hvor fanden er Mercedesen henne? Jeg kører i min bil, Kasper. Jeg lånte min mors bil. De skal ud og køre i den. Er du klar på det? Det er sgu da ikke en bil, det der. Det var faktisk meget godt, at han ikke tog Mercedesen med, fordi at det endte med, at jeg totalt smærte bilen jo. Hans mor, hun er stadigvæk etter mig, men hun har ikke fanget mig, da jeg har ikke betalt en ski nu, mand. Så kan hun lære det. Det fandt med en med Rots egen skyld, at han lader mig køre i den. Han vil lære mig at køre bil, så det var meget godt, det går med Mercedesen, for jeg ved, Rot, han kan fandme godt fange mig. Vi har lejet fangleje før, eller... Tak, som jeg bare, du har kontaktet, og det kan ikke gå. Og det vil jo selvfølgelig sige politiet, og det kan vi jo ikke... Ej, hvis Henning, slap af. Du kender min mor om, mand. Du bare slap af. Jamen, Kasper, du har et polititilhold, og det betyder, at man ikke må kontakte nogen mennesker, eller et Hvorfor er det, I har lagt det op? Det er sgu da ikke sjovt at lægge det op. Jeg er ved at blive anholdt af politiet. Det er sgu da ikke sjovt at lægge op. Jamen, det er kraftedeme utroligt, mand. Det er kraftedeme hver eneste gang, jeg laver sådan en video her. Finger i røven, politi til her. Jeg er et meget normal menneske, og jeg skal ikke hele tiden udsættes for det her. I må godt poste mere, men I skal kraftedeme. Jeg kommer ikke til at... Jo, jeg kommer til at reagere på det på et tidspunkt, når jeg ikke har andre idéer til en video. I må gå ind og lægge nogle ordentlige memes op, hvor jeg er søg, hvor jeg er rar. Ligesom fucking Rot har, mand. Og fucking Robin Samsø, og fucking Jan, og fucking alle andre har sådan noget der, hvor folk de elsker dem, mand. Jeg har ikke noget med folk, der elsker mig, mand. Som jeg vil rigtig gerne bede om at gå ind og lægge noget op, der er sådan noget, hvor jeg kan få reagere på søgevideoer. Søgevideoer med mig, for den er kraftedeme om, hvor jeg sidder søge. Jeg slutter den der video nu. Husk at gå ned og subscribe, og husk at give et like og skriv dig ned, hvad fuck jeg skulle lave med bedcap. Og så giver jeg ikke mere. Jeg har pisset ondt i hovedet efter den lort her, mand. I må kraftedeme hænge jer selv, I må.